Her har jeg ikke. Chinchou. Chinchou, det er ikke tronk, det er tronk. Den har fået et bær. Nu skal den lige have den der. Come on. Den har jeg ikke set før. Sådan. Hver gang. Er det noget, der kan evolves? Den er rimelig høj, hvis den kan evolves, ikke? Det var det. Lad os komme ud og fange nogle flere. Stille og roligt. Lad os se, om det er noget godt. Det kunne være fint med noget nyt. Noget, der ikke er set før i vores. Ah, den har jeg. Grankålen, som den bliver kaldt på Facebook. Nå, så fik jeg lidt ekstra. Så kan den evolves lige pludselig. Det er fint. Videre. Adios. Det her ude fra Frederikssund. I kan jo prøve, hvad for nogle bær foretrækker I at bruge? Har I oplevet noget anderledes? Den her, den synes jeg egentlig er meget sød. Jeg kan godt tænke mig at få, hvad hedder den? Udviklingen af den. Den ser lidt spændende ud. Den ser sjov ud. Der er langt vej op til 25, og jeg har stadigvæk nogle af dem fra generation 1. Jeg lige mangler et par stykker af, som jeg skal gå noget candy med. Men jeg ved ikke, hvor meget jeg får fanger nu. Men vejret er godt. Blå himmel og solskin. Skal man huske at nyde. Men i morgen tager mig og Tristan ind til København og går en tur i morgen onsdag. Det havde vi lige brug for. Mig og ham. Men vi skal nok være bedre til at sige, hvornår vi kan mødes derinde og sådan noget. Vi kører ind og holder, og så går vi lidt rundt. Så jeg ved ikke lige, hvad vej vi tager og sådan noget nu. Så derfor har jeg ikke sådan... Altså, når vi nogle gange er ved den sorte diamant, så er det der, vi bliver, ikke? Så er det nemmere at mødes med jer og sådan noget. Men hvis man går rundt ind i byen og sådan noget, og hvor lang tid går vi og sådan noget. Sådan er det. Men vi skal i hvert fald ind og kigge derinde. Der må være lidt mere derinde i morgen. Han løber lidt rundt. Men jeg kigger selvfølgelig, hvad der er nearby, og så tager jeg det der. Den der, den kunne jeg også godt tænke mig. Det er lige herovre, længere over. Jeg kører derover og fanger det. Candy er altid godt. Lad os se, om vi kan fange den. Boom. Man kan sige, man må bare gå efter det candy, man lige kan få her nu. Det blæser lidt, så jeg ved ikke, om det går ind i mikrofonen. Den vejr en, den der var. Man må bare nyde vejret godt. Og så tænker jeg, så i morgen så går vi efter det helt store. Tager running time måske. Ja, jeg tror, vi laver en episode 2. Jeg må lige sige til, hvad synes I om det her grafik, der er i siderne? Det er noget, jeg lige leger med. At sætte noget grafik op. Det er, hvor der plejer at være sådan nogle sorte bokse. Så tænker jeg, at det ser lidt pænere ud, at der er sådan lidt forskellige grafik i siderne. I må lige skrive ned under, om I synes, det er fedt, eller I hellere vil have de sorte bjælker. Jeg synes, det er meget fedt sådan her, tænker jeg. Det var det. Så fik vi lige støvsud her. Spørgsmålet om det også kan betale sig at gå efter de her Zubat, fordi den udvikling... Tristan fik den tidligere i dag, så jeg, på gul i 3 kroner. Så det kan jo godt være, det var værd at løbe efter. Jeg kører lige lidt videre, så ser jeg, om jeg finder mere, ellers så må det være det. Så giver vi en gas i morgen. Det synes jeg, det er lidt sød. Og jeg går også efter dem, fordi udviklingen der, det er sådan et stort vildsvin. Dem vil jeg også gerne have. Så det er selvfølgelig... Der er rigtig mange af dem her. Og så den der Centrist. Eller hvad den hedder. Jeg synes, de er over det hele. Lige her i Frederikssund i hvert fald. Jeg ved ikke, om I også oplever det. 23. Lige på sejr ved dig. Den hopser vi lige med.
den høj. Der er godt nok blæst meget i dag. Nej, lige stå. Det er lidt sjovt, det der, ikke? Den der effekten af, at de rykker rundt. Og jeg har også oplevet den der furry eller andet, den der... hvad hedder den? Ja, udviklingen af Centred, eller hvad den hedder. Hvordan den løber rundt. Der er mange, jeg kan godt lide, at de ikke bare står. Eller sådan lige hopper en gang, eller et eller andet. Men at de agerer, altså hvad hedder det, reagerer på forskellige måder. Det synes jeg egentlig er meget fedt. Skal vi lige tage den her med også? Det er en lidt skrabet udgave af et afsnit af det her, men jeg tror ikke, der er så meget andet, desværre. Kør forsigtigt ud til min mor, så kan det være, at jeg finder noget på vejen. Og der. Men jeg glæder mig sindssygt meget, at vi skal have sommerhus, mig og børnene. Nu skal vi lige på tur i morgen, og så er jeg fri torsdag og fredag, og der tager vi sommerhus. Så der laver vi nok nogle challenge op også, ikke? Og vi laver den der med app. Vi laver den med appen, hvor det gælder om at få high score, og den, der har høj score den sidste dag, får en bak flødeboller. Og så selvfølgelig en challenge. Det kan være, hvis I har nogle gode idéer til en challenge, kan I også skrive hernede under. Vi kan lave sommerhuset, hvor vi løber rundt og laver nogle forskellige ting. Så vinder man en guldbar. Det plejer vi jo at gøre. Så det bliver, jeg glæder mig rigtig meget til at være sammen med dem. Jeg savner dem sgu meget, når vi ikke er sammen de dage, jeg er væk. Så sådan er det jo. Sådan er det. Men det bliver fedt at være sammen med dem i morgen. Jeg synes stadigvæk, at den her Uber, eller Whopper, næsten ikke kalde det en Whopper, den er sindssygt sød også. Den skal jeg faktisk også, den vil jeg også gerne have udvikling af. Så det kan være, jeg skal... Nej, jeg har lige været der nu. Jeg kører videre. Jeg filmer selvfølgelig, hvis jeg finder mere. Ellers så tak for nu. Hej hej. Børnene forbi, og så satte man lige en ind der, ikke? Det var et dejligt nemt stykke arbejde. Jeg siger tak til dig, der var cool. Aja, hvad hedder det? Aja. Så fik jeg lige collected coins. Det var helt fantastisk. Det kan man ikke klare. Så jeg ved godt, det er lidt frækt, og nogle gange kan det godt være irriterende. Men vi er jo på samme hold jo, ikke? Og lige om lidt, så bliver den slået ned alligevel. Fordi herude i Frederikssund, der er det de blå, der styrer. Sådan er det ikke 3 kroner. Der er det gul. Men det var simpelthen det fra i dag. Kan I have det godt? Hej hej. Tak fordi I følger os.